Et møde med den farvestrålende kongeæderfugl i det arktiske Nord-Norge er en rejse værd. Fra december til april overvinter der i de isfrie fjorde og havne ved Varangerhalvøen tusinder af søfugle. Det gælder kongeæderfugl, æderfugl, stellersand og havlit. Og vil man fotografere dem, er havnen i Båtsfjord det rigtige valg. Her har Ørjan Hansen, Arctic Tourist, gjort det muligt at komme tæt på de svømmende fugle. Rejsen fra Aalborg over Oslo med skift i Kirkenes, hvor flyselskabet Widerøe fortsætter til Båtsfjord med mellemlanding i Vadsø og Vardø, hvor man flyver over fuglefjeldet Hornøya, kan gøres på 10-11 timer. Allerede næste dag efter ankomst mødtes jeg kl. 04 med to polske, to norske og en tysk fotograf ved Ørjan Hansens båd og blev derefter sejlet ud til det største af de to flydende fotoskjul, der fortøjet i en rolig vig. Her er der plads til 10 fotografer, der hver har sin lue placeret tæt på vandspejlet til rådighed. En fortræffelig position i forhold til fuglene. Det er en heldig dag med svag vind og kun minus 3 grader. Nej, det er ikke den røde løber, der er lagt ud. Det er blot et tyndt tæppe, der isolerer en lille smule for den kulde, der trænger op fra havet. Ikke særlig behageligt at ligge på i mange timer, men det glemmer man dog hurtigt, når de første fugle viser sig, og det gør de kort efter båden er væk, lokket af affald fra fiskeindustrien og den isfrie havn. Det er en stor oplevelse at komme så tæt på kongeæderfuglen. Det kræver ikke de store evner at skelne hannen hos kongeæderfuglen fra hannen hos den æderfugl, vi kender fra Danmark.
I pragtdragt bærer den en stor orange pandeknop, koralrødt næb og blålilla isse og nakke. Dertil kommer de sorte sejl på skuldrene. Et fænomen, som man også ser på hunden, dog ret små. Når det går let med at skelne de to arter hanner fra hinanden, kan det imidlertid være vanskeligt at skelne hunderne fra hinanden. Men ser man en edderfugl-lignende hund med mørk næb og med smil på næbhvil, så er man på rette vej. Kongeedderfuglen yngler i Nordeuropas, Asiens og Nordamerikas arktiske egne. Modsat edderfuglen, der yngler ved kysten, så yngler kongeedderfuglen ved indsøer på tundraen. Den største bestand findes i Østsibirien, i Alaska og i Nordvestkanada. Disse fugle overvintrer især i Beringshavet. I Europa yngler kongeedderfuglen kun på Svalbard, på Novaya Zemlya og langs den nordrussiske fastlandskyst. Hannen hos Stellersand står i pragtdragt ikke tilbage for kongeedderfuglen. Ganske vist har den ikke kongens i øjenfaldende røde og gule farver, men det hvide hoved i kontrast til den sorte halsring, de lange sort-hvide frynsede skulderfjer, bryst og flanke holdt i rustrøde farver danner tilsammen et farvespil, der vækker beundring. Læg i øvrigt mærke til nogle adfærdsmønstre, der træder tydeligt frem her. En kortisering, hvor hannerne rejser sig op i vandet og kaster hals og hoved frem og tilbage, og hvor begge køn efter dykning popper op som en prop af vandet. Havlibben er Nordens mindste dykand. Dragten varierer meget gennem årstiderne. Hannerne bærer dog i alle dragter en lang hale og er vel smukkest i vinterdragt, som ses her. Udover at være Nordens mindste dykand, er den tillige verdens talrigste dykand, med bestande, der tæller mere end 7 millioner individer. Havlitten yngler i arktiske områder på hele den nordlige halvkugle, både langs Ishavets kyster og især ved søer og elve inde i landet. Efter et par timers pause var vi klar til igen at gå i båden. Her havde vi i de næste 2 timer, i modsætning til fotoskjulets enøjede hul, udsyn hele horisonten rundt. I et skiftende vejrlig fra sol og høj himmel til blæst og snebyger sejlede vi på kryds og tværs rundt i havnen, ind i vige og rundt om øer og mindre skær. Alt sammen styret af, hvor fuglene befandt sig. Det giver en del forstyrrelser,
men indebærer naturligvis også mange muligheder for at fange fuglen på flugten. En enkelt gråmåge holdt til på kajen, og det var bemærkelsesværdigt, at der overalt, hvor vi nærmede os kysten, gik sortgrå ryler og fouragerede. Takket være golfstrømmen og rylernes evne til at fouragere på de overskyllede klipper, kan der i selv de mørke vintermåneder opholde sig tusindvis af sortgrå ryler i Nordvesteuropa. Den følgende dag havde jeg planlagt at køre sydpå, men på grund af nattens snefald var vejen først farbar hen på formiddagen. I ventetiden tog jeg med udgangspunkt i Polar Hotel, hvor jeg overnattede en tur rundt i byen. Båtsfjord er den største fiskerihavn i Finnmark med ca. 10.000 landinger om året og har tillige en omfattende fiskeindustri. Fra 1800-tallet og frem til 1904 lå her tre valgstationer. Da byen slap skånsomt gennem den brændte jords taktik, da de tyske tropper forfulgt af russiske soldater trak sig tilbage fra Finnmarken, blev byen centrum for genopbygning af hele området. I dag er der stille i havnen, bortset fra riderne, der allerede er i sving med at bygge rede. Ved 11-tiden har sneplovene banet vejen op over fjeldet af Ishavsvejen. På min vej sydover har jeg Tanaelven på min højre side. Og kort efter at have passeret Tanabro, kommer jeg frem til Varangerbotten. Jeg opgiver imidlertid at køre helt til Vadsø og vender ved den lille, charmerende kirke i Næsseby. Inden turen går hjem til Båtsfjord, der ligger badet i gadelysene. Og de smukke søfugle tager jeg med i mine drømme.